i weekenden budt velkommen i Aalborg Kongress- og Kulturcenter, hvor de holder den årlige forårsmesse. Denne weekend er der forårsmesse i Aalborg med mere end 200 stande. En af dem er Food College, og de introducerede danskerne for hestekød. Vi synes, vi har en gylden mulighed for at få folk til at se, at branchen ikke laver skidt ind igen med det her blandede kød på de forskellige måder. Færdigretter har de åbenbart proppet hest i, men vi synes, at nu vil vi vise, at vi kan også lave noget ud af hest, som ikke er skjult. Så vi vil godt slå et slag for, at hest det kommer lidt mere på menukortet igen. Det er slagtet selvfølgelig, som slagteriforskrifterne de foreslår. Det er ikke noget, vi har ikke taget en uge på en mark. Mange skulle da også hen og smage det omtalte kød, men hvad synes de så om det? Det smager faktisk rimelig godt. Man kan ikke smage det hest. Skal du til at spise noget mere hest så? Nej tak. Nej. Det har jeg gjort i gamle dage, der ikke spiste vi hest. Men ikke mere. Skal du til at spise noget mere hestekød nu? Ja, hvis min kone vil servere det, så spiser jeg det. Og vil du det? Det er op til mig selvfølgelig. Smager okay. Men det er en sjov konsistens. Fordi det er sådan, en anden konsistens i hvert fald, synes jeg. Vi hiver dem fra vores egen mark her, i stedet for at sende dem på 4.000 kilometer, fordi der vil de meget gerne have det. Så er det der etisk, der ligger i det, så er det bedre, at vi har det her i landet, ikke også? Hestekød er kommet på alle slæber, og interessen kunne mærkes på messen. Til at starte med var de sådan lidt skeptiske ved omkring hest. Det er jo i gåseøjne et kæledyr. Men når folk så først har lige får lov at smage på det, så er de faktisk positivt overrasket over, hvor godt det egentlig smager. Og hvor magert det også er. Og har man både interesse for hestekød, så kan opskriften findes på foodcollege.dk. Messen den fortsætter i øvrigt lørdag og søndag fra kl. 10 til 17.